det bliver langt hen ad vejen en god angrebskamp for Skanderborg her oppe i PSV. Alligevel står vi som taber her nede i Silkeborg-hallerne. Hvad er det for en fornemmelse, du står med lige nu? Det er en super ærgerlig fornemmelse. Jeg synes egentlig, vi lykkes langt hen ad vejen fint med de ting, som vi har snakket om. Men vi giver for meget væk. Jeg har nogle fejl selv, hvor jeg giver dem nogle nemme mål, og det er sgu det, de trækker fra på, synes jeg, at vi giver dem lidt for nemme mål. Det første kvarter af kampen fører vi med 8-7, så tager vi den anden halvdel af første halvleg med 9-3, og det er reelt, det hul, vi aldrig får lov. Hvad sker den her? Jamen det er vel igen nogle dumme fejl. Vi afgør boldene hurtigt i den periode, føler jeg, som jeg husker det. Og det straffer BSV jo bare lynhurtigt. Det første kvarter spiller vi også til fine chancer og holder bolden i gang. Det gør vi ikke det sidste.